her der er bier faktisk, jeg vil prøve at få bivoks fra. Og de stikker også rimelig meget. Men de følger efter os endda. Hey, hvordan går det? Navskamming her, og velkommen tilbage til Among Trees. Jeg er lige i gang med at hugge noget træ her, så vi kan få noget mere træ. Bum. For i dag der tænker jeg, at vi skal lave vores udvidelse til vores hus, nemlig det her storage attic til mere opbevarelse, fordi vi er jo ved at, som vi så i sidste aften, vi har rimelig meget problemer med opbevarelse. Vores kiste er helt fuld af alle de ting, vi finder. Så tænker vi skal arbejde på i dag at få, og vi har faktisk rimelig mange ting, vi mangler bare planker. Og siden sidste afsnit, der har jeg været ude og få træ i alle de lootzoner, alle de zoner der med ressourcer, der er været ude at få træ, samle det sammen. Og derfor vi allerede har 10 stykker træ. Og så brugte jeg også de lockpick på de zoner, vi heller ikke havde åbnet de kasser der, hvor man skulle bruge lockpick. Så jeg har lige ryddet det sidste, der var i de zoner der. Og især med træ, fordi vi skal bruge rigtig meget træ. Men ja, det er målet for i dag. Og så er selvfølgelig udforske noget mere. Men i hvert fald få mere opbevarelse og måske også arbejde hen imod greenhouse. Så vi kan begynde at plante vores egne planter. Vi skal bare bruge rigtig meget træ. 28 træ. Der er nogle træ, man bare ikke kan fælde. Kan vi ikke fælde den her? Nej, vi skal nok kunne se stammen. Men ja, hvis du ikke så sidste afsnit, så fik vi lavet vores cooking room, så vi kan lave vores egen mad. Så fik vi prøvet at fiske. Vi fangede rigtig mange fisk. Så vi nu har, kan man sige, to udvidelser til vores hus. Vores crafting room og så det her cooking room, hvor igen vi kan tilberede vores mad. Jeg håber lidt der kommer mere ind i det, for lige nu er det bare her, hvor vi bare smider brænd ind i ovnen her, og så kan vi tilberede mad. Jeg håber måske der kommer lidt mere herover, men det gør der måske nok også. Måske, det kan man håbe. Men måske der kommer lidt måske med en stegepande, som måske steger fisken her, for lige nu der laver vi også fisken hernede i den her gryde her. Måske lige med en lille stegepande og nogle andre ting og sådan noget, måske hakke grøntsager og sådan noget, det ved jeg ikke. Men det er jo et tidligt spil, så hvem ved, det kan sagtens være, at det bliver tilføjet lidt mere til cooking-roomet, end der er nu. Men vi kan i hvert fald lave vores egen mad. Efter hvad vi har brug for, med at kombinere de forskellige ting, vi finder til at lave forskellige ting, vi har brug for. Men vi har faktisk næsten allerede alt det træ, vi har nok til. Vi er nødt til at tømme lidt ud i vores lille skov her omkring os her. Når vi skulle leve blandt træerne, men vi sidder og fælder vi alle sammen. Men ja. Men udviklerne, de er i hvert fald stadig fuld gang med at arbejde på spillet. Er i gang med at arbejde med den næste store opdatering, tror jeg. Så vidt jeg lige har set i hvert fald. Jeg følger dem inde på Discord, hvor de næsten lige har skrevet en besked om, at de er i fuld gang med den næste opdatering. Så det er et spil, der jævnligt bliver opdateret. Men nu får vi træ nok her til vores større opbevarelsesrum. Så lad os gå ind og få lavet det.
Det tog ikke så lang tid igen. Så vi skal også bruge nogle søm. Vi har rigeligt med søm her. Og vi skal bruge nogle, hvad skal vi mere bruge? Stålvejer. Der er altså rigeligt af, rigeligt med stålvejer. Så lad os få lavet det her. Bygger vi sådan der. Og så en tilføjelse, det er det her sewing room. Måske sådan noget syrum, så vi kan sy nogle ting. Lidt mørkt heroppe. Men her der er simpelthen til mere opbevarelse. Og herover kan vi lave vores sewing room. Dogbane, steamdommer. Vi har ikke rigtig fundet noget at glue. Så ja, vi skal også udforske noget mere. Måske skulle vi smide nogle ting heroppe. Så man organiserer det lidt. Måske lave en kiste med noget metal ting. Eller hvad man skal kalde det. Jeg tænker hernede, der vil jeg gerne have alle vores vores mad og ingredienser og sådan noget. Det bruger vi. Vi bruger det meget. Vi kan smide heroppe i hvert fald. Nu har vi ikke noget træ, det vil vi lige bruge det alle sammen. Så får vi en god kasse her med ting her. Vi er lidt sultne. Og det er ikke noget problem, vi har ingen af de her gode retter her. Oh. Nu regner det. Det var meget fedt, man kan høre regnen på taget. Lad os lige spise sådan en her. Det er en af de her retter her, man kan lave her. Sådan en cook food. Det er den der giver os mere temperatur, den giver os mad. Så den gemmer vi lidt. Den giver os meget mad, men også meget temperatur. Det er det, vi kommer til at fryse om natten, og så er det meget godt med sådan nogle retter, man kan give os meget temperatur, hvis nu vi er langt væk hjemmefra. Måske skulle vi bare smide alle mulige materialer ind i den der kasse der, faktisk. Driftwood og det der. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge de der fishbone til. Jeg tænker også, vi skal prøve at arbejde på at lave vores... vores cooking room. Eller ikke cooking room, vores greenhouse. Den skal være her. Vi har to metalplader i hvert fald. Vi skal finde noget lim. Man pokker så meget træ. Igen. Hvad skal vi bruge til at lave lim med? Hvad skal vi bruge? De der. Brass. Lys. Mine. Jeg tror faktisk, vi har fået på vores kort her, faktisk. Ja, der. Vi har fået to interesser. Det må være de der træer der, og det der må være det der mineraler der, vi skal bruge. Jeg tænker, at vi tager ud og udforsker faktisk på. Jeg tror lige, vi skal lave vores hakke her. Så skal vi simpelthen bruge livvoks. Og... nå. Vi skal lige ud og finde nogle bier, faktisk. Jamen har vi ikke gjort så meget ved nu byerne. Og så hvis man zoomer ind her, faktisk, så kan man se, at de der tårne der, det kan man faktisk se på kortet. Lige her. Det der tårn, det har vi taget. Så det der tårn, og det der tårn, der har vi også været. Jeg tror faktisk, der er tårn der, så hvis vi går, derover. Hvad er det der for noget? Det ligner også sådan en anden lejr måske. Måske vi prøver at bevæge os herover så mod tårnet. Ja, det tænker jeg vi gør. Og samler vi selvfølgelig mad op undervejs. Hvad er den her vej her? Men ja, Among Trees, det er jo det overlevelsespil, hvor vi så skal bare udforske og så overleve og så bygge ting til vores der er faktisk en, jeg ikke har fået smadret her. Bolter. Det er også lidt godt skjult. Men ja, så bare udvidet til vores hus. Der er ikke lige så meget mere i det nu end det. Det kan jo være, at der kommer måske lidt mere historie ind i det. Senere hen, det ved man ikke. Jo,
hvad de har i støbeskeen til spillet, men lige nu er det i hvert fald meget fedt og afslappende spiller spille. Jeg håber også, der kommer noget med, at man kan fange dyr senere. Måske ikke at dræbe dyr, men måske med fælder eller sådan noget, hvis man kunne fange. Vi går på den forkerte side, men vi kan måske følge den her vej her. Måske at fange små kaniner i fælder eller sådan noget. Og på den måde få kød. Man kunne tilberede i sit cooking room. Prøv at følge vandfaldet her. Eller... Og jeg er lige meget faldet ned. Det gør ikke så meget. Jeg mister ikke liv af det. Men ja, det var meget fedt, hvis man kunne måske tilberede lidt mere mad. Få kød og sådan noget. Vi prøver at gå op mod den lejr der. Eller hvad det ligner, jeg ved ikke hvad det er. Vil du finde ting på vejen? Og her der er bier faktisk, jeg vil prøve at få bivoks fra. Og de stikker også rimelig meget. Men de følger efter os endda. Så er den der, så er de væk. Kan vi få bivoks her? Fik vi to. Så kommer vi op til det her, hvor der skulle... Det er ikke... Næh. Konen er gået ind i hulen. Måske er det bare... Er det konen der her? Hulens indgang? Ja, tror jeg. Så er bare det indikeringen hulens indgang. Men vi kan prøve at udforske hulen. Og se hvad det er. Men nu fik vi i hvert fald det der... Honning. Hvad er det her? Nå, det er det der. Det er limestone, der er blueprint. Water can. Det er meget fedt, det skal vi bruge til. Nu skal vi have greenhouse, så vi kan vande. Det er nok det der lime der, vi kan lave. Men ja, vi skal nok tilbage igen, og så få... Prøv at lave vores pickaxe, nok. Der er rimelig langt vej op til. Men det mærkeligt indikerer ikke. Eller mærkeligt, jeg ved ikke lige hvad det helt indikerer det der. Ligner næsten som om det skulle være. En anden lille lejr eller sådan noget. Det kunne meget fedt hvis det lige var sådan en lille forladt lejr. Men det var der så ikke. Vil du godt være lidt flere fugle? Det kan godt være lidt flere steder og interesse end bare de der zoner der, hvor der er mange ressourcer. Der er ikke så meget lige at, sådan at finde. Der er meget flot natur at udforske, men der er ikke så mange ting sådan at finde af interesse. Men det kommer nok også ind i spillet senere. Men solen er også på vej ned, så jeg tænker vi... Prøv at komme hjem af, og så få lavet vores pickaxe. Så vi kan begynde at få de der lime mineraler. Så er vi hjem igen, og så sover vi lynhurtigt. Det er meget fedt, nu har vi også fået sådan en trappe op. Det er meget fedt. Men ja, vi sover lynhurtigt, så vi kan blive lyst igen. Og så laver vi vores pickaxe, forhåbentlig. Mindre ved, at vi skal bruge mere bivoks, end det vi har fået. Og se at vi har fået en. Jeg tror faktisk vi skulle bruge to til at lave den. Nej, vi har... Okay, vi har en. Vi skulle bruge en. Men har vi nok steel pipe? Det var så op ovenpå. Vi har kun ét steel pipe, det er ikke så meget. Men så må vi prøve at gå ud og finde noget flere bier. Her tænker vi prøver at gå op mod og få de der træer her. Tænker vi går derop imod. Så vi kan få det andet vi skal bruge. Møder vi nok, render vi nok ind i nogle bier på vejen, tænker jeg.
Ej, prøv at se. Ej, det er meget flot. En krondyr, tror jeg. Tænker jeg. En hjort. Krondyr eller hjort. Det er meget fedt, hvis man havde sådan en lille bue, og man så lige kunne snige sig ind på dem, og så lige skyde dem og lige få deres kød. Nu er der væk. Det er meget flot. Så kommer vi op her til de andre farvede træer her. De her træer, der er lidt mere brune i det, og så tænker jeg, det er her, vi skal få vores ting fra træet, vi skal bruge til at lave lim. Og lige vi spiser vores sidste det giver ikke så meget mad. Nå, vi spiser den. Det giver os rimelig meget, meget mad alligevel. Fælder vi lige sådan en af de her træer her. Rimelig store træer i hvert fald her. Sådan. Vi har fået det her. Jeg tror kun vi skulle bruge en. Svampe. Ja, så har vi fået det i hvert fald. Nu skal vi bare finde nogle flere bier. Jeg har ikke lige fået fundet flere bier. Jeg har faktisk ikke udforsket meget her. Måske vi skal gå ud her. Hvad vi lige skal? Vi fælder lige et træ, Hvis nu det er, vi skal bruge mere af det. Når vi nu er her. Sådan der. Så tager vi den der. Nu kan vi gå ud her, og så prøve at gå op mod at udforske noget, hvor vi ikke lige har været. Så har vi fundet noget her, cattails. Sådan nogle dunhammer ligner det lidt. Det vil vi sikkert også bruge på et eller andet tidspunkt. Jeg tænker, at vi godt og meget godt at tage dem. Men jeg fortsætter her ud af, prøver at udforske. Lidt rimelig godt her. Så har jeg ikke fundet nogen bier desværre. Eller nogle zoner med, med mange ressourcer. Vi mangler noget steel pipe jo. Det er lidt det vi skal gå efter at finde. Men jeg vil gerne finde en zone til, så vi kan få de steel pipe jernrør. Og der er faktisk en zone lige her. Men nu har vi selvfølgelig ikke noget plads til noget overhovedet. Vi smider dem der. Nu er det steel pipe. Vi har også brugt mange træer. Ja, vi bliver også nødt til at smide dem der. Sådan der. Steel pipe og træ er nærmest det vi bare skal bruge. Det andet gør ikke så meget igen. Det andet, det har vi nærmest. Med rigtig mange stålvejer og sådan noget. Og vi kan altid komme tilbage, jo. Vi har fået to. Jeg tror, vi har en derhjemme. Også en her. Så burde vi være kørende. Jeg skal lige tage det træ her. Vi skal bruge rigtig meget træ. Der frø. Det skal vi selvfølgelig også bruge, når vi skal forlade det. Vores vores greenhouse. Så vil vi bruge frø. Nu fik vi i hvert fald steel pipe. Så skal vi bare bruge noget lidt flere bier skal vi finde. Jeg fik lidt træ. Hvor meget træ har vi? 6 planker, det er okay.
Ja, vi kan ikke tage det hele i det her zoner her, men... Jeg tager det, vi ligesom havde mest brug for. Det kan være... Jernrør. Hvad vi skal til at... komme hjem af. Det vil blive rimelig mørkt. Ja, jeg tror vi... rimelig hurtigt vender næsen hjemme her, og så... Måske løber vi ind i nogle bier på vej hjem, det kan jo være. Jeg ved, hvad kan være så heldig. Der er også nogle andre blomster her. Fiddlehat. Fiddlehat. Jeg ved ikke lige, hvad man skal bruge det til. Hvad finder ud af det senere. Og så kommer faktisk lige forbi nogle bier her på vej hjem. En ordentlig slag med øksen, og der var bare... Nu er væk. Jagter ind i et rimelig godt stykke tid. Så. Så har vi selvfølgelig ikke noget plads. Mega. Honning. Måske skal vi bare spise honning. Jeg ved ikke. Vi kan bruge det til måltider. Nu bare vi spiser det. Kan vi nemlig have det der bivoks her med. Ja, jeg tror bare, vi skulle faktisk ikke engang bruge mere bivoks. Nå, nu har vi fundet det i hvert fald. Vi havde faktisk en, det var faktisk nok med én bivoks. Det var faktisk kun en stålrør, vi skulle bruge. Men ja, det er natten nu, så vi ser at komme hjem, men vi fryser lidt. Så er vi allerede inde i dag 9 i vores overlevelse her faktisk. Lad os prøve at se her, om vi skal lave lim. Nej, der skal vi bruge, ja det var der, vi skulle bruge det der lime der. Men vi vil lave vores pickaxe nu. Og så må vi ud og få det der lime. Sten. Der. Nu ved ikke engang, hvor jeg gjorde det andet bivoks. Det lavede jeg nok hernede. Jeg skulle kun bruge en alligevel. Ja, den er der. Og så kan vi lave lige nu. Nu er det lidt her til, at man skal ramme frem og tilbage. Efter ens ting. Så kan vi lave vores pickaxe her. Sådan. Jeg tror også, vi har alle de værktøjer, vi kan få måske. Vi har lige smidt noget træ her. Den der. Sådan der. Og en biværks i overskud. Hvad hvis vi skulle lave os lidt? Lidt mad har vi ikke allerede. Vi samler alle de her sticks op her. Vi kan på jorden bruge dem. Så laver vi lige noget mad her. Vi er lidt forberedt. Det fylder godt nok lidt meget i vores rygsæk, men ja. Så meget godt lige at have det forberedt. Rimelig mange. Bedre faktisk alligevel. Altså det er rimelig god. Jeg tænker faktisk, at vi gemmer de katedraler der, og de er meget gode til temperatur, og dem jeg tænker ikke, vi behøver at lave om til mad, faktisk. Så. Der har vi lige lidt mad her. Eller ikke fylde vores rygsæk alt for meget op. Ja, så har vi lige lidt mad. Smider lige det her af her igen. Ja, så kan vi gå ud med det. Og så kan vi godt få vores limestone, tænker jeg. Vi skal herop faktisk, det er ikke så langt væk. Og jeg tænker faktisk, at vi kan også prøve at gå herned.
Det er jo så den modsatte vej. Den her vej. Vi er lidt sultne. Vi sælger vores svampe her. Så. Men det er faktisk den modsatte vej, så vi også udforsker den her vej. Der er faktisk ikke udforsket. Men vi har rigeligt med mad med, så vi er rimelig godt forberedt. Så jeg tror, at vi er kommet her til, hvor der er en bjørn. Vi har prøvet her at finde. Men her er det helt lukket til. Prøv at finde en åbning, så vi kommer herover til. Og lige nu, så er der en. Og den går lige derop. Har vi ikke rigtig. Vi kan ikke rigtig gøre noget mod de der bjørn der. Men nu, jeg ved ikke om det måske kommer senere i spil. Lige nu kan vi ikke rigtig gøre så meget med dem. Han går rundt der og bevagter. Tænker vi at prøve at gå den rundt her den modsatte vej. Prøv at finde der en åbning, hvor den måske åbner op. Det var faktisk kommet til en loot zone her, eller en zone med ting. Ikke om det var her bjørn den holdt. Vagt eller om det var længere oppe. Så var bjørnen lige pludselig kom og tager os. Men der er, altså vi har jo mange ting nu. Vi har bare tre vi faktisk gerne vil være. Og så ser det ud til endelig være ved hulen, for det var noget af en tur må man sige. Vi har gået hele vejen rundt her for at finde åbning til at komme ind her, fordi man ser den her væg her. Jeg tror den helt rimelig meget går rundt, helt vejen rundt op der, så man ikke rigtig kan komme ind til det. Men nu tror jeg endelig der er kommet en vej ind til det faktisk. Og ja, her der kan vi få limestone. Ser det ud til. Ja, vi har selvfølgelig ikke noget plads i vores inventory. Nu skal vi smide. Lad os se til, at de ikke stakker det der. Hvad er vi smider? Vi smider svampene. Sådan. Vi får noget limestone her. Jeg tænker bare, at vi tager alt det limestone, vi kan få fat i her. Det var noget af en udfordring, kom den her til i hvert fald at få det. Og blueprint er man også. Telt. Så nu kan vi også bruge telt simpelthen. Så vi ligesom kan campere udenfor. Inden vi selvfølgelig, jeg ved ikke om vi har. Kan lave et ildsted. Hvor er der limestone, for det er rimelig svært at komme her til. Tror jeg det hele. Ved der er mere den her grotte her. Men ja. Nu når jeg en tur kom dertil, gå hele vejen rundt om. Og nu skal vi hjem af, for nu er faktisk midt om natten, men vi er meget trætte, gider vi. Gider vi egentlig falder om. Og vi har kantereller, så vi behøver ikke tænke så meget på. For det bliver koldt, fordi vi har rigtig mange kantereller. Vi har fået udforsket rigtig meget. Og når du kigger på os, er det her bjørnen der, skal vi så gå hele vejen udenom igen. Nej, den her kommer der. Bløb, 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 bløb. Den så os ikke. Ja, vi går den her vej så. Mod vores hus. Den giver rigtig meget temperatur, de der kantereller. Det burde faktisk være okay. Mindre vi falder om med søvnmangel, det ved jeg ikke. Og vi så fryser ihjel. Det er lidt surt, når vi endelig er kommet dertil. Jeg tror lige, vi klarer den lige på det hængende hår. Så vi godt nok også trætte.
Indgang er herovre. Og ja. Tænker vi klarer den. Og lad os få en god nat søvn. Så skal vi bare, og det er jo dag 10. Og så skal vi faktisk bare få vores masser af træ. Men nu fik vi vores limestone. Men nu er vi rimelig tæt på at kunne lave det her greenhouse. Men jeg tænker, vi slutter af her nu. Jeg tænker, det er meget godt tidspunkt at slutte af. Og tænker, næste gang, så tænker vi får lavet vores greenhouse og begynder at plante. Og så kan vi måske også gå op i de zoner, vi har været i, som virkelig lige kunne rydde helt op og få alle de frø, der var derop. Men nu fik vi limestone og fik fældet de der store brune træer. Men jeg vil sige tak, fordi du så med. Håber, du kunne lide den her video. Og så ses vi næste gang. Så til alle legender. Vi ses derude. Hej hej.